Hej, velkommen tilbage til 4-14 Comeout med Liverpool episode 5, må det blive til denne gang. Dag skal vi spille vores første kamp i Capital One Cup. Er det ikke rigtigt spillet, jeg er bare simuleret, for jeg er ikke Capital One Cup, er bare Capital One Cup. Det får man ikke rigtig noget af, ikke andet pokaler, det er sådan set det. Vi kan også sidde heroppe, at jeg er en eftertragtet person omkring forskellige steder, så jeg ser, vi skal være interessant omkring her. Nå, det er bare, at jeg er internationalt hold og sådan noget, som Danmark gerne være fat i mig og sådan noget, men lad os simulere den kamp, jeg ser, hvad sker. Det er nok spændende at se. Capital One Cup. Jeg er ikke rigtig bold, det er bare først, jeg burde måske ikke til at sætte Nikolaj Bøjelsen ind. Men det vælger jeg ikke lige at gøre, så ja. Og der er McNollard så skadet, selvfølgelig. Hver gang, vi skal simulere en kamp, så er der en spiller, der bliver skadet. Jeg håber virkelig ikke, det er noget kritisk med ham. Nå, vi vinder i hvert fald, så jeg håber det på. Der var indtil 2 mål, Contino og Sturridge, så ja. Lad os prøve at se, ja, og så selvfølgelig Sturridge igen. Så interessant. Lad os se, hvor langt ser den ud. Åh, 7 dage. Åh, gudslov. Troede lige, det var, at jeg skulle tage en anden... Havde nu sindssyge skade på en spiller, som... ikke rigtig kunne spille med. Se, Bøjelsen er kun 72. Det er mod Swansea. Hull City 1. Interessant. Liverpool 3. Norwich City 1. Australien og Tjekkiet, eller Tjekkiet, sorry. Vi gerne fat i mig der. Så går vi ind til pressekonferencen her, og Oxford United 0. Lad os sige, de gør det godt lige nu, så hvorfor ikke? Nogen skal have en pause, der er der ikke. Nej, det er allesammen klar, så lad os spille kampen imod Swansea og se, hvad sker. Coutinho. Dort. Og det er vildt, den bold, den går ud for. Fair nok. Lad os se, vi kan bygge spillet op her. Bøjelsen på bolden. Oh, Sturridge skyder. Ui, hold nu. S, en chance det der, mand. Hold nu fast. Det er sæbne med... hvis Steven Gerrard havde været derovre, der havde sådan gået ind, eller nej. Nå, lad os søge bolden ind til hjørnet. Og se, Sturridge. Eller, nevermind. Gadderi? Okay, nevermind. Fantastisk skud, så der er Gadderi. Men rigtig Gadderi, han er vist også efter, tror jeg, der er mange engelske klubber i virkeligheden også. Så spændende, som jeg kommer til engelsk klub i år. Når der er transfervinduet åbner til sommer. Nå, vi spændende at se. Så ja. 1-0 til os efter, var det, ja, 9 minutter. Hovedstød for det er, så fantastisk. Kom igen. Der, Gadderi. Det er et målspark, der er færdig. Jeg har også godt forsøg på at hoppe op til bolden og på at den ind. Jeg skal montere alle videoer, der ligger ud for min mening, og det bliver live commentary, altså det er ikke, når jeg sidder og kommer til at ændre bagefter, fordi jeg føler simpelthen, at hvad skal man sige, I skal have de, hvad skal man sige, live reaktioner med på hvad der sker, hvis der for eksempel er en tackling, der går forkert, eller de får et rødt kort, eller et eller andet, for eksempel den der, hvorfor skal de have et frispark på den der? Det er fair nok, det får altså selvfølgelig tacklingen der, okay jo, fair nok, der burde måske have frispark med samme fire på bolden, og hånden på bolden. Ui, det er nok. Jeg har sagt, at jeg synes, vi skal have, hvad som siger, live reaktioner på med det samme, sådan set, så at det bliver ikke rigtig noget, hvad som siger, kommentar, hvor der er godt bagefter, så ja. Det var selvfølgelig også, at I er okay med derude, hvis ikke, så må jeg gerne skulle kommentarfølge, hvis ikke I er. Og I gemmer chance der. Nu skulle jeg lige, hvad som siger, klare så meget lige nu, at vi fjerde. Hovedsigt, det er så, ja. Oj, på overlæggeren. Eller sidestolpen. Og så er der straffe. Wow. Hvorfor? Nu skal jeg se, hvorfor er det straffe der? Gør der ikke, hvad gør han? Lad os se, han kommer ind der. Der tager der på bolden. Og så diver Mitchell, eller hvad? Ja, så er fire bolden, nu ind foran, så det er ret svært at se. Nå, lad os straffespejle her fra Mitchell af. Oj! Det rammer. Nøj! Få den ham nu ud og indfra. Nøj! Oj! Det er altså meget stress på landet. Hvad sker der for der, at Swansea lige pludselig bliver så voldsom? Og lidt giver drop der.
Oj, ref. Tak, frispark. Lad os se, hvorfor får vi det? Ja, okay. Han sætter jo... Nå, lad os se, kan jeg finde ud af at score på frispark her? Vi tager Suarez, hvorfor ikke? Og så sætter vi en øje der. Kort hjørne til vores side. Se, vi kunne ikke få lagt den ind. Der. Oj, nej, før. Jeg er ikke vildt god til frispark, skal jeg håndtere. Jeg kan godt score på dem en gang, men hvis jeg, hvad skal man sige, formår at lave et andet sindssygt skrue på den og sådan noget. Det er nok det, hvad skal man sige, bedst til at lave en skruebold, der risikerer at gå ind. Så ja. Oj, den bold, den kommer virkelig langt rundt der fast. Nå, det er fint nok, vi har sat bolden, så personligt så synes jeg, det er, at Swansea har gjort det ret godt i kampen. Ikke fint, jeg har ikke været til stede, men det var så svært ved at komme ind i kampen, så jeg så også kommer til at. Laf, kun... Ah, jeg må ikke sige spiller der, tak, EA. Eller tak, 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 bare tak. Tak for ikke at måske skifte spiller. Nå, lad os se. Pablo Hernandez ud og Rutlex ind. Det er så fantastisk godt spil, det der. Og så videre. Suarez, og så Freyland af. Fair nok. 1-0 til Liverpool. Så vi har haft endnu i går og vundet resten af kampen, vi har spillet. Det er fantastisk. Det var fuldstændig fantastisk. Det kunne ikke gøre bedre. Drømmestart for karrieren indtil videre. Lad os se. Vi dominerede os i skud fuldstændig. Igen, jeg dominerer ikke i position, fordi det går jeg ikke rigtig op i. Jeg ved godt, der er folk, der tager godt ud på statistikken, du også kan finde ud af at have bolden. Jamen, det siger mig ikke rigtig noget. Vi er i hvert fald top i tabellen lige nu. Med 10 point sammen med Stoke City. What? Og Tottenham. Okay, baseret på Stoke City er deroppe. Okay. Nå, altså næste kamp derimod Southampton. Indtil det sker. Og så vi går på kontraen. Suarez. Suarez. Nej. Igen der kunne vi se, det var Kelly, vores gamle, hvad hedder nu, spiller fra, hvad hedder du, Liverpool, der vi selvfølgelig solgte til. Southampton, så hvis du skulle rigtig, men jeg gider ikke, hun spiller rigtig sådan. Kulturer, men det er også kulturer, så. Nå, lad os se en bold, når vi kan. Jo. Men sådan start, lige før Suarez scorer. Oj, jeg ved ikke, hvorfor han skubber med benene her. Åh, Suarez. Det er fantastisk det der, Suarez. Indlæg. Ind til Coutinho. Det er så vildt. Hvis Coutinho havde før ikke havde bolden der, så havde det været fuldstændig sindssygt. Se, hvad vi gør. Spille bolden i en runde der. Se, kan vi den... Ui! Vi fik holdt bolden inde, men før det ikke nogen chance for os. Kom igen. Okay, der var en, hvem så var det bolden der? Nå, hjørne. Fantastisk. Der, så kan jeg gå ind. Agar. Henderson. Skyder fra distancen af. Korrekt, det kan ikke så ske. Agger igen. Ui, og så igen. Agger, ui. Åh, der er tryk på lige nu. Der er så meget tryk på. Det er også lidt en dum målmandshåndtering, han gør der med bolden. Skubber lidt væk, han burde vist bare skubbe ned i jorden. Ligesom. I form for basketball-agtigt, hvis man siger det på den måde. Så ja. Lad os se, Coutinho igen. Han er en fantastisk ung spiller, Coutinho. Det er helt vildt. Jeg synes, han er en fantastisk spiller at bruge. Jamen, det bliver en helt vildt, du har bare siddet sammen omkring. Det er en god spiller, det er en god spiller. Og Sim McNaughton er jo bare 3 i ren pur. Så det er jo fantastisk. Og med det, vi også har en mål, man faktisk også kan finde ud af at holde målet ren og ikke lukke masser af bolden. Det betyder så også, at vi har et godt forsvar. Som jeg siger, at målmanden er kun god, hvis der er, at målmanden også har et godt forsvar og kan lægge sig op af. Og det er for eksempel også derfor, at Neuer, han er blevet så god, som han er blevet i virkeligheden. Det er fordi, han har et verdensklasse forsvar, som han kan, hvad skal man sige, kan stole på. Det er selvfølgelig målmanden har selvfølgelig også en del af, hvis der er for eksempel bolden går igennem, så skal han selvfølgelig også gøre noget. Det er så det snart kan, men igen, det kan også, hvis der er målmanden har et godt forsvar, som man også stoler på, så spiller målmanden også bedre.
det er sådan bare helt simpelt, okay? Lad os se. Lad os se, hvad jeg har valgt at fjerne Kulturefi. Han er en dårlig forsvarsspiller. Han kan godt lide at fejle, og kan godt lide. Han kan godt lide at lave en David Lewis med at droppe ret hårdt en gang imellem. Hvor man bare virkelig vælger at bare fail, jeg gider ikke spille fodbold, det siger han bare. Så spiller vi bolden ned i til John Terry, og så går John Terry og marker bolden, og så skyder den ind i mål, og Peter Tjek kan ikke gøre noget. Det der er sådan et, hvor ikke holde den bolden inden, kunne vi ikke, i hvert fald, vi kunne godt holde den inden, men ikke dog kun til et indkast, det er super. Så tak, det er bare om bolden sådan her. Kom nu. Se. Oi. Sturrock. Det er løgn, det der. Hvad sker der for Boruk, eller hvad vi skal ham for? Jeg er ikke Boruk, hele masse, men... Boruk, hvad er der? Boruk? Det er jo noget, jeg siger, jeg ikke hedder. Hvad sker der for, at I på CPM står overfor? Ej, kan redde alle bold? Okay, Wanyama, fair nok. Okay, den der bold der, den skal der jo da bare have. Der var det helt fedt. Det er fair nok. Og så laver Sirius løbet. Det var en ind til Suarez. Nej. Hvorfor skal han bruge det ben der? Jeg skal bare... Så tager ned, og så er der knor i den anden hjørne. Gad altså ikke at gøre, fair nok. Oi. Og der er frisbolds der. Come on. We're hearing there's a penalty. Alan McInally. It's a penalty for Newcastle United. Godt det der. A slight delay as the ref clears the defenders. Nej, den får målmanden fat på. Jo. Oi. Hvad ser vi gøre her? Så løber ned ad vingen her med Steven Gerrard. Og så er der frispark der. Steven Kelly går fuldstændig amok på Steven Gerrard. Prøv at se der. Jo. Fuldstændig sindssygt der. Nå, jeg ser Steven Gerrard vipper den ind her. Vi har Suarez derovre, så jeg ser, hvis vi vipper den der. Og så vipper vi en ind. Nå, continue. Tag i chancen. Skyder. Ui. Come on. Sker der lige nu, man? Jeg når lige præcis, hvorfor løfter den heller ikke noget højere? Fair nok. Lange sjoen ikke, vi også godt bruge engang, man. Kom så, et mål, så vi 3 point. Vi har brug for det. Kom så, Liverpool. Kom så, vi scorer. Kom så, Suarez. Indlæg. Continue. Nå, der er Jørgen igen. Sturridge. Okay. Vi har sag bolden. Og der er så frispark der til dem. Nå. De laver lidt udskiftninger, så jeg tænker på også at gøre det samme. Lidt specielle udskiftninger, men hvorfor ikke lade os prøve? Jeg ser, hvad sker. Lad os se, hvad Moses kan gøre for Chelsea. Indtil der. Rigtig god bolden, kan jeg mærke. Så... Oi! Jo, for vildt den bold. Hvorfor ikke styrer den bold derind? Hvorfor nu styrer den, Gerrard? Come on. Sterling. Kom igen. Tror jeg kunne nå at snyde om os. Sterling. Sterling! Jeg var pisse på mig. Hvad sker der? Se, Sterling, den får vi ikke noget af. Nu skal jeg virkelig trykkes på. Jeg har kun et par minutter tilbage, og så plus tillægstid.
Kom så, så det, nu er det nu, nu kan jeg mærke det, nu skal det være nu. Moses ned ad vingen her, vipper den ind, og den går ind til målmanden også. Hold da f***, ass pass, man. Hop. Okay. Okay, okay, der er så hånd på der, hvis vi siger håndbold. Se, jeg har godt dækket op hernede, så se, hvad det er, du ringer til. Nej, hvis I scorer nu, så slår en anden ned, sådan noget, vil jeg sige. Åh, Suarez! Jeg skal ikke have endnu, at gå imod Southampton. Ah, så gå nu. Gå væk, dommer. Du skal ikke blæse, når jeg har en kontra. Eller kontra. Jeg havde en mulighed for det. Nå. 0-0. Jeg ved ikke, om jeg siger omkring en kamp her. Interessant kamp. Vi vader de chancer, så jeg ved ikke, hvorfor vi vinder. Altså, vi har... Så jeg sikker, at han siger sig selv. 51% boldbesiddelse. Det er mere normalt. 15 skud, 7 på mål, så 5-0-0. Hvorfor scorer vi ikke et mål i den kamp her? Nå, fair nok. Lad os gå videre i videre til næste kapitel. Lad os se, næste gang det er Capital One Cup, men det må blive næste episode. Så jeg håber selvfølgelig kunne lide den episode her. Selvfølgelig forstår at vi ikke rigtig fik vundet en anden kamp her imod i mod Southampton, det blev en uafgjort, der ikke greb skudt noget mål, det er det virkelig håbet på, men ja, som ikke andet, vi ses snart igen.